Og velkommen til denne video. I dag skal vi spille Fortnite igen. OG. Og hvis I ikke har set de andre videoer, så må I meget gerne hoppe ind og se dem. Vi laver en video, når den rammer level 200. Ja. Vælg, hvor højt level er du i? Jeg spiller ikke særlig meget. Men hvor højt er du? 37. Level 137? Nej, bare level 37, for jeg spiller ikke særlig meget. Nå, jeg er level 180. Ja, du er det. Jeg lander snart på 200. Hvad laver vi? Det højeste, jeg har level været i, det var sådan noget 280 eller noget. Hvad skal vi lande? Det er der, hvor jeg grinder. Vent. Nå. Bare hop. Nej, lad os gå ned i Tinder. Hvor er Tinder? Ej, er det helt derovre? Okay. Vi lander der lidt. Jeg har hoppet, så er sådan lidt pis. Så vi håber rigtig meget på at win. Men altså, vi har ramt 11 visninger og 10 abonnenter. Og det er rimelig godt gået. Det er mange. Hvorfor så du pil der? Ja, hvis jeg lander her. Okay, så lander jeg der. Var du der 5 spillere her? Ej, der er en her. Nej, 2 spillere her. Hvorfor lander vi også hver for sig? Det er virkelig dumt. Top ding. Top 2. Bro, jeg døde af marshmallow. Nej, dø. Okay, jeg kan ikke lige komme over til dig nu. Hvad? Jeg kan ikke lige komme over til dig. Jeg er alt for low. Ja, jeg er fint. Bare prøv på et eller andet tidspunkt. Og der er en til. Det regner seriøst med folk herovre hos mig. Ja, men der går jeg. Footsteps. Hey, jeg så ham dernede. Okay, jeg kan det. Kan du godt komme over til mig? Ja. Og rish mig. Jeg reboot mig. Okay. Burg. Jeg sagde, det er sygt lort. Hvad? Det er krydsesgranat, der er sygt irriterende. Det er ham der meget med at døde af. Ikke skyd, nej, bare lidt. Bare det, du kan være oven på bygningen og op ind.
så syg. Kan jeg ikke. Jeg ønsker at inputs connect lige nu. Bare løb. Op med her. Et HP! Han har et HP! Nej! Jeg har gjort til ham pis. Nå, wait up. Nå, bro. Nå. Ja, jeg er også slået nu. Ja. Vi ses. Jeg kommer tilbage om 40 minutter. Ja. Vi ses. Ses. Nu skal jeg like. Husk at like og subscribe. Vi ses.